Ja. Vi skal regne rumfang ud af en sten, og så, som I kan se, så er det ikke lige nemt at regne rumfang ud af en sten, da den er uregelmæssig. Så derfor har vi fyldt et glas op med vand helt til kanten, så vi putter stenen i. Og det vil så sige, at det overskydende vand, det er det, der er i milliliter i stenen. Det kører jeg lidt frem. Og som I kan se, så er der næsten 3 milliliter i, som også svarer til cirka 3 kubikmeter. Ja, jeg vil godt regne rumfang ud af en cylinder, og det gør jeg ved at sige pi gange radius i anden gange højden, og det bliver så, som I kan se, 3 gange 14 gange 1 i anden gange 3, og det bliver 9,42. Ja, jeg vil så godt regne rumfang ud af en pyramide, og som I kan se, så gør vi det ved at sige en tredjedel gange højden gange grundfladen, og det bliver så et tal 0,33 gange 3 gange 2, og det giver i alt 1,98. Ja, måden du regner rumfang af en kasse ud på, det er ved at sige længde gange bredde gange højde. Længden her på den her, det er 30, bredden er 21, højden er 24, og det giver 5.120 kubikcentimeter. Okay, vi skal regne altså rumfanget om Anitas bil. Kassen, det er længde gange bredde gange højde. 2,3 gange 1,5 gange 1,5, det er 5,175. Så er det rektangel, det er længde gange bredde gange højde. 1,5 gange 1, og det er 1,125. Så trekanten, det er længde gange bredde gange højde, divideret med 2, 0,5, gange 1,5, gange 0,5 divideret med 2, det er 0,375. Alt i alt 6,675 kubikmeter.